Hallo, hallo. Det er endnu en dag på NA-kontoret, og det er den 7. december. Og mig og Anton, vi har været herude til kl. 5, pakket, og vi skal til Aarhus til åbning. Nej, ikke til Aarhus. Vi skal faktisk til Randers i dag, og skal filme med Iber. Vi skal podcast med ham, og så i morgen, der åbner Powerhouse i Odense. Så der skal vi selvfølgelig over. Der kommer en masse atleter, og vi har pakket bilen herude. I kan lige se, hvor pakket den er. Nej. Så det her er det, hvor jeg skal sidde. Rimelig fedt. Så skal I lige se. Den er god pakket. Vi har ikke engang alle produkter med. Jeg tror vi har cirka, jeg tror vi i gennemsnit tre produkter af, eller tre af hver størrelse af tech pants, blå tee, sort tee, shorts, og så kvindeting. Og så har vi alle nej, det er løgn. Du har lige siddet oppe i den der fucking Nej, og så. Nej, det er løgn. Fuck. Men vi skal afsted nu til Randers. Så det bliver pissefedt. Og så i morgen kommer Oliver, han skulle se sin bror i V. Ja, så filme I var! Ja, det der var sjovt var, at sidste gang vi var i Odense, eller Aarhus, da de åbnede Powerhouse i, på øen, der havde vi hele vores lager med. Det kunne være 3 sække. Ja, det er sikkert nok. Eller 5 sække, ja. Det er sikkert nok. Og nu har vi, altså, nu er sådan, der er stadig fyldt herude. Ja, jeg kan lige se lageret, hvor meget der stadig er. Altså, der er stadig fyldt godt op. Masser af tees, masser af tech pants, crewnecks, t-shirts. Hoodies. Fandme meget. Nice. Pant. Og pant. Nu skal vi afsted. Vi ses bare senere. Ja, okay. Vi er ja, rimelig fed bro. Ikke Jim? Og vi skulle i Randers! Så er han nede med. Er du klar med et? Ja, fucking klar. Vi er god tid med klokken. En halv time til. Ibo han laver et eller andet lort. Så er sikkert, der spiser surstrømning eller sådan noget. Så kender jeg mig ret. Nej, jeg tænker, jeg ved ikke, om vi skal gå ind nu. Jo, det tænker jeg da. Bare lige sige hej. Vi skal, sådan noget. Vi har en masse lort med. Ja. Vi skal skyde podcast, så vi skal have alt muligt lort med. Jo. Oh. Så den. Jeg vil lidt døge. Hva? Jeg er lidt døge. Ja, det er træt, ikke? Jeg skal lige op og stå. Men jeg tænker lige, vi siger lige hej til Iber derinde. Ja, det tænker jeg da. With the camera. Ja, ja. Ja da. Det var det. Det er jo den. Hej. Hej. Kan vi lidt igen? Han er klar. Så Iber han er lige gang med at holde sin sidste PT. Ikke sin sidste PT. Han er lige gang med at have PT, og han er færdig lige om en halv time. Ligesom sagt, det er god tid. Så nu skal vi lige have alt vores... Mig ude. Hvis mig ude. Kan vi se her, hvor proppet er. Hold kæft. Kan du tage lysene? Og så kan vi lige tage den der... Hvor ligger det her? Hvor ligger lys? Der ligger lys her. Det ser fedt der. Så er vi her blevet vist ind i dette rum. Inde på kontorerne, hvor vi laver vores lille podcast setup. Hvis du lige flytter din fede røv, mate. Så kan vi se, hvordan det... Så bliver sådan noget her. Agtigt noget. Det er pissegodt. Det er okay. Er du klar? Okay. Okay, klar. Jeg er helt klar. Okay. Den tredje i dag, mand. Ej, for det fornemt. Jeg er også på guld. Jeg tror faktisk, jeg er på guld. Ja. Ej, jeg tror, jeg skal også nå på sådan en her. Gør det. Så jeg kan godt komme meget ned, hva'? Ja. Prøv at sidst med Robben. Ja, simpelthen. Uden til morgen, ikke? Ja, okay. Ja, ja. Det er morgen, det er åbent. Det ser cozy ud. Hvad så? Det er hyggeligt, ikke? Vi har styr på det. Ja. De er bare med bare i studiet. Ja, det er godt. Skal vi lave lidt snak først, lidt podcast måske? Vi har faktisk tænkt... Det kommer an på, hvad der også passer dig, men jeg har tænkt lidt træningshalløj først. Okay, cool. Og så podcast, og så har vi nogle... Fem hurtige med Eber, ikke? Ja, fem hurtige. Fem hurtige er lidt forskellige. Lækkert. Så vi tænker, at vi tager derude. Skal I spise mad og sådan noget? Nej, det er... De gør... Det er lige... Det, det, ja, ja, det er ligegyldigt med det. Vi spiser af mad, ikke? jeg skal først møde faktisk kvart over tre. Det er okay, faktisk. Fint, sådan. Altså, vi er vant til bare at... Det er bare monner og fasting. Ja, præcis. Præcis. Min vægt går jo sådan her, alt efter hvor travlt vi har. Ja, ikke også? Går bare sådan her. Op ned, op ned, op ned. Se om hovedpersonen kommer nemlig. Altså, vi har... Er det ham? Ja. Er det ham? Han var der! Med vi siger lige hej på kamera også. Hvad så? Kan du se dig langt siden eller noget? Jeg har været følge med i 2 år, mate. Det er også. Nej, det er løgn. Kun 1 år. Nå, det er vanvittigt.
i Randers, de tog coke. Ja, det kan jeg sige til mig. Altså, så for at kunne flytte de her store klaver og sådan noget. Så tog de coke ind i vognen, den der store flyttevogn. Ja, ja. Det er så sygt. Det er sindssygt. Ej, det er det for kamera? Ja, ja. Gale hverdag. Så tog de coke. Det er de to flytte. Det er lige meget. Det skal bare klemmes ind. Okay, den her, den er god. Den går lige i hjertet på dig. Okay, kom med det, mand. Surstrømning eller pølsevand? Så giv mig den surstrømning, mand. Ja. Surstrømning? Ja. Jeg skal lave snart en video igen, kan jeg mærke. Fordi jeg har ikke smagt på det nu. Jeg gagger jo mig selv halv ihjel inden. Men stik mig surstrømning, ikke? Du kan lave noget content ud af det, hvis det er. Ej! Ej, det er nikotin, du kommer med. Åh, hvor det stinker, mand. Prøv at lukke det her, mand. Det lugter... Jeg skal til tarmskyldning, du kan mærke. Vi er nødt til at gøre det tarmskyldning. Skal vi tage med at filme? Ej, hvor det stinker, mand. Åh, det er fedt. Åh, det er fedt. Ej, det lugter af. Det er ikke noget julisk kontor. Det er ikke noget mit, jo. Det sætter sig i fibrene. Ja, hvor det er efter... Nej. Hvad sker der, mand? Det er forfærdeligt, det stinker så sygt. Det sætter sig i den der røde, hvad hedder det? Nej, ikke det mikrofonen. Det sætter sig i hvad hedder det, mikrofonen, i de der mikrofonfibrene. Jeg tror, vi er færdig hver dag, mand. Pisse, det var fedt. Fik du det video? Men det smækker også det. Ej. Ivar, hvor skal vi hen? Vi skal have noget kvalitetsmad. Noget kvalitetsmad? Min fantas. Jeg har et sted. Det er det eneste sted. Vi skal i det hvide lyn. Vi kan også køre i det hvide over dødhedslyn. Du kan få lov til at sidde foran. Vi sidder på børnesæderne, mate. Fedt. Jeg håber, den er åben faktisk. Hvis den ikke er åben, så kan vi ikke få noget mad. Helt sygt. Vi har en lille deling, ikke? Delin. Med rottekød, sagde du. Ja, det er godt. Kom her, han kan lave sandwich. Du har aldrig set noget lignende. Okay, jeg glæder mig. Ja, jeg langer. Vi går ud og spendere. Hej. Bare lige på. Tre sammen. Ja, tak. Lad os se, om den bliver afvist. Det gør det. Det var ikke færdigt. Det vil sige... Det vil sige... Det vil sige dig. Hvordan? Thank you, man. Thank you, thank you. Sådan der. Er der mulighed for at få fonden med? Ja, det. Tak for det. Tak for det. God dag. Tak for det. Tak. Hej, hej. De er jeg kan dog nok holde det oppe. Okay. Vi har trænet. Der er gået noget tid. Vi har trænet. Vi har spist meget midler, som I lige så. Det var det sidste, I så. Ja. Og... Farvel og træk. Til rask. Fornøjelse. Hvis du er i Randers, tag en drop-in. En af, ja, de har måske det center i Danmark med det lækreste udstyr, ikke? Det er fucking fedt. Du ser ikke Watson og Prime og sådan noget, som de har der mange steder. Så ikke indtil ender i under i gym i hvert fald, ikke? Virkelig nice. Kæmpe skud til Nikolaj for at lade os komme forbi om måneder og det hele. Ja. Ja, nu skal vi smutte mod... Ja, tak til Ibsen for at være med. Ja, for helvede. Tak til Ibsen. Nu skal vi smutte toden, så. Nu skal vi have noget præverans, og så... Vi skal bare stadig. Vi er rigtig trætte. Ja. Tror jeg ikke, vi kan holde os lidt for redigeringstesterne senere. Nej, nok ikke. Så planlæg lidt, hvad vi skal i morgen. Ja. Powerhouse står måske skal vi være der for klokken 9. Det bliver nok en ny video. Jeg tænker, det her bliver en ny video for dig. Jeg tænker, det bliver meget fint. Ja, Måske ikke. Det får jeg se. Ja, ja. Hvis ikke andet, så er vi i Powerhouse i morgen. Ja, ja. Jeg tænker måske også, vi filmer lidt i aften. Ja, lige ser jeg, hvad vi eller andet. Exactly. Det er cool. Super. Hej, det er godt. Hej. Og whoopsie, så var vi i vores Airbnb midt i Odense. Og vi har kørt næsten. Vi har kørt lidt over 600 km i dag. Ja. Pissefedt. Men det her, det er Airbnb'en. I får lige en rundtur. Prøv lige at sende den sejt skud. Det er sejt, det der. Det her kommer man med. Her er der et toilet. Bum bum. Her har vi køkken. Køkkenets vigtigste redskab til aften. Og vi har handlet ind her, som I kan se. Masse godt. Godt og nært. Yes sir. Så vil vi have ind i stuen her. Der har vi lige noget et eller andet reol. Vi har noget. Alle vinglassene. Der er noget flot noget. Vi har et bord her med et flot et eller andet. Så har vi stuen her. Og herinde. Soveværelset. Det er pisse. Oj. Peace. Og her, der har vi lige en rimelig fed tige, som udkommer i morgen. Jo, yes, rimelig fedt. Den er... Når I ser den her sådan udsat, det vil jeg godt love. Fordi der er ikke særlig mange. Så en anden gang, når vi laver noget limited, så vær der. Fordi det bliver sådan. Butchers den 15. Ja. Nu skal vi have noget. Vino. Rotwein.
god Pinot Noir med skruelåg. Daniel, du ikke kan være stolt, men jeg er skål. Skål, skål mig. Lige når man ender Parkinson. Skål. Skål. Ja, nu er det glimrende. Ja, det er perfekt. Smager af bener, det er perfekt. Vi ses, hej. Nej, nu vil vi lave noget mad. Og... nej, hvor er det lyst. Nej, hvor er det lyst, mate. Nej. Nå. Det har været alt for lyst, det her. Nej, det er løgn. Det har været alt for lyst. Vi er i gang med at lave noget mad nu. Og så tror jeg, vi runder den her vlog af for her. Endnu en gang, tak til Ibba, fordi det var pisse fedt. Og Nikolaj for at lade os lave lokalerne. Exakt. Nu har jeg jo lige mine skuldre. Så jeg tror, jeg vil lægge kameraet ned. Og så vil jeg bare sige, køb noget tøj på naturlet.dk. Vi ses. Ah, mine skuldre.